nu. Hvor den anden hund, den er helt efter Bruni hund. Jeg vil gerne. Du siger bare til, at den er for meget. Jeg har den under numsen her. Du rører lige ved til den. Nej, jeg kan ikke. Okay, måske. Skal jeg ikke tage den? Jeg behøver ikke at tage den. Der kommer også en hund. Men den er der. Ej, den lille admærk, den er ret vild. Hvornår sender du den?